Hej og velkommen til MTB TV. Vi er taget til Sjælland for at køre Harsgårdssporet, og her er vi altså ret meget på udebane, så vi har allieret os med Colline Bouet, som har lovet at vise os rundt. Ja, men det vil jeg meget gerne, så lad os komme afsted. Fedt, mand. Men tak til vores guide, så har vi været rundt på Harsgårdssporet her, som ifølge singletrack-appen i hvert fald består af tre sløjfer. Lille Harsgården,
Store Harskoven og Jonstrup Bank. Og samlet, så bliver det knap 20 km og 400 højdemeter. Ja, mange tak, fordi du førte rundt, Karoline. Det har snart kommet så fedt rundt uden dig og se de fede ting. Nu har vi jo kørt det i et væsentligt vådt vejr at føre. Hvordan er det her at køre, om, når det er tørt om sommeren? Jamen, det er et mega fedt spor at køre. Det er, der er rigtig godt flow hele vejen rundt, og man kommer hurtigt rundt på det, selvom det er et langt spor. Men der er også utrolig mange mennesker derude. Jeg tror, det er det mest trafikerede spor, vi har her i Danmark. Og en søndag eftermiddag, der kan jeg risikere at være kø på sporet. Der er mange mennesker, så måske skal man prøve at ramme det på en hverdag. Men mega fedt spor og godt flow hele vejen rundt. Det er bestemt et spor, man sagtens kan tage en begynderkammerat med ud på, for det er nemt at køre sammen, og det er, man kan alle steder, hvor der er noget lidt svært, så kan man altid køre udenom. Så der er bestemt ikke nogen steder, hvor det giver ubehagelige overraskelser. Så et rigtig, rigtig godt begynderspor faktisk. Måske langt fra begynderen, men der kan man nøjes med nogle af enkelte af sløjferne. Men hvis I synes, det var fedt at se med her, jamen, så har vi altså rigtig, rigtig mange andre sporanmeldelser, og dem kan du se ved at trykke på playlisten herunder. Ja, og hvis du vil abonnere på MSB TV, så kan du klikke lige her. Fedt. Og tak, fordi du så med. Vi ses.